Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg åbne 3 tins for det nye sæt. Og jeg skal bare komme i gang. Så vi har de første 2 pakker her. Jeg skal i gang med den første. Hvis I kan høre noget, der er i gang med at blive åbnet, så er det min lillebror, der er i gang med at åbne hans tins til hans nye YouTube-kanal. Så på det her tidspunkt, mens jeg er i gang med at filme dem, så får han måske en video om, jeg ved ikke, 20 minutter eller sådan noget. Det er min første YouTube-kanal nogensinde. Ja. Jeg tror, det er en, der skal så på den. Ja, det var det. Det er hans første... Kom og se hej. Han får snart sin nye YouTube-kanal. Han er nemlig kun 6 år. Jeg får ikke rigtig noget. Ikke lige nu. Det gør han ikke. Jeg ved det. Tror jeg. Der var ikke noget. Jo. Det var første ud af 6 pakker. Pakke nummer 2. Jeg tager lidt lang tid. Jeg kan prøve at sige noget. Husk at like og subscribe til den her kanal. Ja, Det er min kanal, det er ham. Ja, hans kanal hedder Nora Loman, ikke? Jo. Der kommer snart en... Når jeg rammer 20 subscribers, kommer der en 20 sub special ud. Så det skal jeg glæde jer til. Jeg har 3 tins. Husk at hoppe ind og like og subscribe til Tristans kanal, som der er min lillebror. Den kommer snart. Den kanal kommer til at hedde Tristan Lohmann, eller? Kommer den til at hedde Tristan Lohmann? Ja, Pikachu. Ja. Tin. Første tin fik vi ikke noget i. Nå. Det var tin nummer 1. Det har kostet lidt over 1.400 kroner. Ja, for vi har købt 13 tins. Nå. Og en Tin koster, nummer 2. og en koster 111 for 110. en tin. 110. Så er der Det er her. 2 pakker mere. Så ved jeg ikke. Det er meget. Det er så sejt. Så er vi snart halvvejs med pakkerne. Og der kommer snart nogle gaming-videoer ned. Så skriv i hvert fald. Der kommer snart nogle gaming-videoer ud på min kanal. Jeg ved ikke lige, hvornår det kommer. Det kommer måske om en måned eller sådan noget. Men husk at... Det kommer også på den her kanal. Så husk at tjekke videoerne ud. I kan allerede bare skrive i den her video. Hvad vi skal åbne? Eller hvad for et spil vi skal spille. En I mega Roblox. ganger. Ja, i Roblox. Det er i Roblox. Nej. Selvfølgelig er det i Roblox. Jeg håber, I skal Rivals, fordi det er mit yndlingsspil. Hvor er jeg sleep nu? Vi gør det bagefter. Ja. Første pull kom i pakke 3. Ekstra godt, men det er lige meget. Det er så på. Ja, det er stadig lidt pull. Bare det er ikke mega gænker. Så går det Jeg heller vil ikke. godt have den. Nu skal den ikke lige. Og den er selvfølgelig ægte. Men jeg kan slife for dig. Jeg gør det. Hallo, jeg gør. Hey, din lille bandit. Jeg slifer for dig. Nej, du gør ikke mere. Jeg har 3 tins klar. Bagefter, at I har set den her video, så kan I selvfølgelig hoppe ind og se nogle af mine andre Pokémon-videoer, hvor jeg åbner Pokémon. Eller I kan også hoppe ind på Tristans kanal, som der hedder, kommer til at hedde Tristan Lohmann, og se hans videoer. Hans videoer bliver, hans første video, der åbner han 3 tins, ligesom den her. Jeg skal ikke hedde Tristan Lohmann. Nå, hvad skal du Jeg skal skrive? Tristan Liam Nora Lohmann. Ej, skal du ikke kæmpe? Jo. Det skal jeg. Det bestemmer han jo selv.
Han har jo åbnet et bud. Det var I sgu meget 4 sejt. pakker. Se. Eller, hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? Skader. Nej. Yeah! Hvorfor kan jeg ikke? Bare det må du lige gøre. Nej. Pis. Han kunne næsten heller ikke. Nå, den er Jeg svær. kan ikke. Nej, det er meget. Sidste tin. Sidste tin. Den sidste pakke. Så har jeg Jeg håber, vi er for et sindssygt på. Det bliver en formel. Hey. Jeg kan ikke se et skid eller noget godt. 50, 30 og 50 liv. 40, 70 liv. Jeg synes, det er bare... Det er bare dårligt. Den er sej. Uh. Og så det sidste kode her. Hvorfor? Den skal jeg slippe. Skal den i hvert fald med med. det samme. Så du ser kortet. Hvor mange fingre er den værd? Jeg ved ikke. Den er bruge. Godt, du sagde det. På nummer 2. Jeg har allerede 6. pakke og sidste pakke. Jeg kan godt sige det igen. Husk at like og subscribe til den her til vores kanal. Han har overset, hvad mor også har. Han har 600 mandbøger. Jeg kan se noget. Jeg tror ikke, jeg får noget. Jeg kan se Og noget. jeg kunne se noget, jeg kunne se noget. Vent og se. Du Jeg tror bare, det er et EX-code. ja, det er nok. Det kan være svært at sige. Jeg kan godt se noget. Så jeg nu Ja, der er noget. der er noget. Der er noget godt. Det kan jeg godt se, ikke? Okay. En Pikachu. Hvor små. Jeg har lyst til små. Hey. Tre poser til 6 pakker. Du skal gå nu. Nå, vi ses. Jeg skal gå Hej, på hej. Nintendo.